Mit lille og lille. What? Nej, hvordan fanden får han? Nej, du skulle have lavet mig knife ham, Oliver. Nej, du skulle have lavet mig knife ham. Jamen, jeg kunne ikke se det for helvede. Så åbne øjnene, mester. Okay. Oliver, den sang der med A$AP Rocky, den er shit in me. Skid på mig. Du har ikke en lort på mig. Hvad fuck er det, du snakker om? Fuck er du synger? Jeg oversætter bare lyrics til dansk. Jeg har lige oversat den der fucking sang der til dansk. Er I fucking klar til at høre den street-ass lyrics, man? Skider du mig? Skider mig? Ja, skider mig. Hvad er det for en lortesang? Hvad er det for en lortesang, man? Skider du mig? Du og jeg må lave sjov med mig. Du har ikke noget lort på mig. Skider mig? Skal jeg lave sjov med mig? Du kunne skide på mig. Og så står du bare, du har ikke noget lort på mig. Det er fucking cursed over at sætte engelske sange til dansk. Kan du sende alle lyrics ned i chatten, please? Kunne ikke ride på bølgen, og nu rider du pik. Nogle tæver har ingen skam, fordi de er afhængige af pik. Kør rundt i byen på medicin. Du nørder stadig lort, spørgsmålstegn. Jeg bliver i din mund. Fuck, hvor er det funny. Fuck er det? Det er mig. Nu er det som sådan fucking en ballon. Det lyder som, når du nåede til bunden af mayonnaisen. Philip, prøv lige kom her. Philip. Thomas, har du lagt mærke til, at jeg er mere en skammel for dig, end jeg er menneske? Det er sådan, det er at være en undersåt, Philip. Philip, så det er sådan, det så, at jeg havde det. Du mangler faktisk. Okay. Nu sidder jeg lige her og observerer sådan en pro, som dig sidder og spiller det spil her. Altså, kunne du larme mere, gul? For satan også, mand. Gul, han kan kraftigt gøre elefanter, Chiluman, så meget som han larmer, når han trammer rundt, den idiot. Og så hører du bare 10 minutter. Altså, jamen, dude, jeg kan fandme alt følge med ham længere. De her unge mennesker er i dag. Jeg kan ikke. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Hvad mener du, Lippers B? Thomas, du har lige vækket alle sammen i de fucking nabolag. Jamen, hvad fanden i helvede var det der? Jeg kan ikke tage det sige, fordi Kajan kommer ned. Ej, det er løgn. For helvede. Gå da væk, mand. Jeg vil da bare gerne skære lidt i dig i din overristede gang bacon, mand. Din fucking forkullet mus. What in the fuck, dude? Oh, damn. Thomas, prøv lige at gøre det. Ja, ja. Ja, ja. Sådan der. Hold kæft, mand. For satan, min metalstang, den er helt rigtig nu. What the fuck var det? Det er som sådan en fucking zombie fra fucking Minecraft, en drowner. Hvad er det for cross her, orange han har? De bevæger sig alt for meget. Det er ligesom Rorans cross her. Rorans har også en dot i midten. Jeg slækker ikke, jeg slækker ikke, jeg slækker ikke, jeg slækker ikke, jeg slækker ikke. Det lyder som om, du havde den sygeste lisp. Oliver, prøv lige at gå ind på, hvad hedder han,
Oranges profil på Fjernsund Politiet. Hvad fuck er det? Oliver! Hold i frøen, Mike. Okay, bro. Skal vi ikke have savnes, eller hvad? Hvad var det der? Jeg ved ikke, hvad det var, men det var fucking en demon for hell, der lige kom ud af din fucking mund der. Sugar. Honey, honey, you are my candy girl. Honey, honey, du er min sugar. Hvordan siger man beat it på dansk? Slå det. Bare slå det. Jeg slår børn, jeg hedder Michael Jackson. Hold kæft, den syge flash. Den flash, de blev kastet af helvede sted, den blev kastet til morgenen. Åh, oh, honning, honning. Åh, honning, honning. Du er min sukkerfi. For jeg er kun menneske efter alt. For jeg er kun menneske efter alt. Put ikke skylden på mig. Put ikke skylden på mig. Ikke burde skylde for mig. Tag mig i kirken. Bare det kæft, det er godt, alle sange ikke på dansk. Ah, ah. Who shot me in the head? Ah! Who is your mother, ah? I will fuck her. Nå, with man, my big du. African slung. Der er nogen, som så lyder som sådan virkelig trucker, når hun siger, hej! Hey! Hey, nej! Hey! Hvad er det over nu, mand? Hey, Oliver, må jeg lige sende en M4? Nej. Oliver? Nej. Hallo? Hvis du dræber mig nu, så ryger jeg den ud over, Anders. Hallo? Prøv lige, vis mig den M4. Vis mig lige M4'en. Den ryger ud over, hvis du dræber mig. Du dræber mig ikke. Syd med M4'en. Fuck, jeg fik popcorn gæld i halsen. Der kom op. Hvor er det godt? Jo, what's up, William? Jo, what's up? Satans homo. Jeg lukker lige CS igen. Hvad fuck er der foregår? Ej, det er altid dig. Jamen, jeg ved det godt. Det er ikke kun os, der synes, den pæne end de er, så. Nu skal du bare lukke røven, din lille næsvis unge, før jeg kommer der hjem til dig ud ved dit røv med mit kongobat. Du kommer bare, du. Jeg har noget, der er større og bredere end kongobat. Det er en kongoflask. Det er sgu den glade flodhest. Glade What? Flodhest? What? Det er det, han hedder på 512. Den ser sgu da ikke glad ud, den der hippo. Hippo depresso. Hippo depresso. Det er sådan en god latte inde på Starbucks der, med ekstra mælk. Ekstra mælk, det er når far han kommer hjem. Sæt, mand. Det er når far han ikke har tømt tanken. Nej. Fuck, jeg tænker. Wow, sort mand på site. You in nether. No, no, me homo. Har du mødt Mr. Green? Mr. Green? Mød Mr. Green. Det er prisvindende online casino, der giver dig... Jo, mit fucking ører, mand. Ej, altså jeg kan slet ikke få min puls ned det lige før jeg får stiv pik af bare sidde ned. Er det vildt? Sidste han har ramt den. Hvis du får ham her, så suger af din diller. Ja, det gør jeg også. Med flødeskum og hele pisset. Ja, og Nutella. Nå, pis! Ja, prøv at se, hvad for en chance, du lige gik glip af der, Thomas. Åh, jeg Five Guys, det er godt. Jeg smagte for første gang i Pro, det er fucking godt. Det bedste ved Five Guys, det er, at det ligner sådan noget mast burger, der blev kastet ind i væggen. Okay. Det bedste er, ikke? Da jeg var derinde, der var der sådan en black woman. Så der rigtig American en, der bare sagde, what you want? Jeg håber godt nok bare, du bliver kørt over en bus, Oliver. Jeg håber godt nok bare, du kører bussen. Det er fandme i orden, det kan vi godt lave til. Mig som buschauffør, det bliver et helvede. Fuck, jeg sidder og råber og skriger folk. Hallo? Hvem tror jeg, vil på stop? Jeg kunne virkelig bare forestille mig, Thomas som buschauffør. Bare sådan en, der trykker på stopknappen, fordi de skal af. Hallo? Hvem trykker på stopknappen, mand? Hallo, idiot! Det er nok røven, du sendte dig! Hallo, mand! Den her bus, den stopper ikke. Det... Jamen, hallo, der stod på rejseplanen, at den stoppede 10 forskellige steder. Luk røven, det bestemmer du ikke! Det skal jeg nok bestemme! What? Nej, min mus, den døde. Jeg har ikke flere batterier. What the fuck, yeah, man? Yeah. Ulempen med at trådløs mus, det der. Do our messiah have battery yet? I have, man. I took it from my mom's vibrator, man. Very nice. He took it from his dad's fuck machine. What? Huh?
Sponsored by Doritos! Put them up in your ass!